Det er med Carsten Trane og muslimen Frans Rasmussen. Hvad? Kæde over hvad? Kæde over hvad? Sluk lige det der. Nej. Sluk lige alt det der. Sluk lige det der. Hvad har vi sagt? Jeg lige snakker med. Se, banker jeg smed også ud med det. Hvad har vi sagt? Jeg lige snakker med banken. Hvad? Hvad? Prøv lige at høre. Hvis jeg tager med, jeg må gerne tage plads for med. Det var ikke lov til. Hvad har vi sagt? Bare lige for at få fakta på plads. Nej, okay. Så vi bliver smidt ud. Fordi der er de føler sig stødt af dig. Resultaterne er her. Okay, super, super, super. Men du har sagt det mange gange. Du kan ikke give nogen voksen forklaring. Nu kommer jeg så meget. Super, super, super. Men ingen voksen forklaring. Altså seriøst. Vi kan ikke forklare, hvor det er. Utrygge, fordi at Rasmus Paludan er her, og så føler man sig utrygge. Jeg skal ikke ringe til politiet. Nej, det skal man ikke. Men måske er det meget fedt, en voksen forklaring. En voksen forklaring. Nej, det er der altså ikke, fordi det er tyranni. Jo, jo, jo. Selvfølgelig gør det. Nu har vi sagt, at det er i år. Hvad har vi sagt? Hold kæft, Lars! Hold kæft! Hey, hey! Er det svært at forstå? Er han PC-vagt? Ham der? Du er ejeren. Er du PC-vagt? Jeg er ejeren. Jeg forstår, hvad jeg siger. Ja, men det er han jo for ejeren. Ja, ja. Super. Vi har ikke fået nogen forklaring. Altså. Det er dem, der har stedet. Ja, ja. Super. Super. Så der er ikke sådan noget at diskutere. Det er det, jeg lige at... Jeg ved gerne, det er meget muligt, men der er ikke at diskutere. Nej, jeg har ikke sådan det. Ja, ja. Men jeg efterlyser bare en voksen forklaring, men altså, det får man så ikke her, altså. Forstår du ikke, hvad jeg siger til dig? Ja, efterlyser måske en voksen forklaring, men altså, ja, fint. Man kan ikke lide Rasmus Paludan, og det er så fair nok, og super. Vi går. Jamen, du bliver stående, jo. Nej, jeg går nu, okay. Og du PC-vagt, eller hvad? Okay, jeg går nu, men fuck dig, og fuck islam. Det skal du. Og jeg må gerne filme dig. Jeg hedder Lars Tyler, og hvis du finder noget med navn på gang. Jeg har givet dig mit navn, er forpligtet til at give dig mere. Jeg skal have dit CPR-nummer, eller dit fødselsdato. Det tager bare længere tid. CPR er ikke forpligtet til at give. Nej, det er derfor, jeg siger, at dit fødselsdato, og så tager det bare længere tid, så du kører det selv. Er I Paludans PT-magter? Fordi at... Nu skal du ikke snakke uden om. Nej. Du får den, men hold da op. En islamforelsket. Du får min fødselsdato, ja. Selvom du er meget islamforelsket. Min fødselsdato er 28.01.71. Ja, og det er navn. Er Lars Tejlade. Lars Tejlade. Ja, og du er islamforelsket. Er du ikke det? Jeg tror, du skal til at spørge hjørnet. Skal jeg pas på? Ja. Tejlade. Tejlade, ja. Kan du stave det? Det staver jeg på den måde, som det er stavet. Altså, Lars T-H-E-I-L-A-D-E. Så prøv at stave til Tejlade. Super. Tejlade. Ja, T-H-E-I-L-A-D-E. T-H-E-I-L-A-D-E. Ja. L-A-D-E. D-E. Ja, præcis. Okay, og din adresse? Er jeg forpligtet til at give den? Er det? Og hvad sker der, hvis jeg ikke giver den til politiet? Så vil det være nok. Okay. Valby Langgade 49. Islamforelskelse. Valby Langgade 49.
Er I tilfredse? Nej, du bliver lige her, fordi vi skal lige spørge på dig. Det skal jeg lige i hvert fald. Og jeg er også, jeg har respekt for jeres i Valby Langgade. Det har jeg. Hvad sagde du, Valby Langgade? 49. 49, ja. Islam, forelskelse, Valby Langgade 49. Har du det hele? Venstreorienteret tilgang til hans virke og forsøge at få ham smidt ud af de steder, han er. Eller... Ja, jeg er helt chokeret over det her, og jeres måde at behandle ham på, er jeg chokeret over, det må jeg egentlig sige. Helt seriøst. Og så er I så venstreorienteret og islamforelsket. Det er jeg chokeret over, det må jeg sige. Og Frans her er muslim. Frans er muslim, og jeg tror selv Frans er egentlig chokeret over. Vi har taget Frans med ind i et selskab, og Frans er muslim, og vi inviterer Frans med. Jeg ved ikke, Frans, hvad ser du til det her? Jeg ser ikke nok. Nej. Hvad var det første dag, tror jeg? 28.01.71. Tak. Hvad var det? Det er lige. Tak. Objektivt. Burde Paludan bede om nogle mindre islamforelskede PT-livvagter? Fordi hun er en luder. Vi spurgte din livvagter, om du burde bede om nogle mindre islamforelskede livvagter, end du har. Altså. Ja, det er et godt spørgsmål. Skal vi gå ned på Islands Brygge Kulturhus? Jeg giver en lille lille. Jeg troede, du havde bare en. Må jeg tage min cykel, eller? Nej, du skal lige blive. Jeg skal stå her. Det skal jeg i hvert fald. PT-vagterne har mig under anklage, Carsten. Nej. Jo, de har. Jeg har sagt et eller andet forkert, og jeg har ikke omtalt islam positivt nok. Det er fint, ja, åbenbart. Til at gå, hvor han vil. Nå, det var Natthøj. Han skal lige blive her. Ja. Jeg har sagt forkerte ting, at vi skal. Nå, så har han ret til at gå. Nej, vi spørger lige om det. Du skal sige, at lige gå væk herfra. Nej. Det er brændt, ikke også? Nej. Du må også gå den vej. Du skal ikke stå her, hvor vi arbejder. Hvorfor? Fordi jeg beder dig om det. Det er politiet. Er du i tvivl om det? Nej, det er ikke. Okay, fint. Så gør sådan her, så bliver det bedre. Det er ikke min skyld. Det er ikke min skyld. Altså, I er vagter for Rasmus. Vi har lige en det. De er ikke vagter. De er modvagter for Rasmus. Det gør jeg heller ikke. Det også islamforelskelse. Ja. Det er meget vigtigt. Det er ikke.
ungdom i. Må jeg gå snart, eller? Ja, der kommer lige en patrulje, okay, ikke også? Super. Så bliver du sigtet. Super. Jeg bliver sigtet. For hvad? Det har du fået engang. Nej, det har jeg ikke forstået. Sigtet for hvad? For din udtalelse. Om hvad? Det kan du ikke huske. Nej, okay, bare det sige. Okay. Og I Rasmus Paludans livvagter, er I meget venstreorienterede livvagter, eller meget islamforeningslige livvagter, eller? Super, det er meget fint. Kan I mægtigt kage i politiet, eller PTB, eller hvad andet? Hvis du synes det. Okay, super, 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 super. Du ser bred ud. Hold da op. Sikke nogle øjne, du sender. Er jeg anholdt? Nej, du er ikke anholdt. Må jeg godt prøve at kunne mænge dem? Så jeg har bedt dig om at gå for lang tid siden. Undskyld, hvis jeg har bedt dig om at gå for lang tid siden. Så lavede jeg dig om at gå. Tak. Selv tak. Er efter dem? Det ved jeg ikke. Er det? Er jeg det? Nej, det må du vide. Jeg ved ikke nu. Det kan jeg være lige om det. Jeg forstår det simpelthen ikke. Altså, helt seriøst. Jeg forstår det ikke. Men jeg respekterer jeres islamforelskelse. Og det gør jeg faktisk. Og jeg laver ikke engang sjov. For Rasmus Paludan, eller sådan mere islamkritiske, eller islamforelskede livvagt. Gør et godt stykke arbejde for Danmark. Er stolte af jer selv, eller? Jeg er sigtet for. Undskyld. Når patruljen kommer, så skal du nok få det, ikke også? Super. Jeg er sigtet for at være ven med Rasmus. Det er rigtig meget gerne. Det er super.
Jeg har sagt det, min kollega har sagt det. Du skulle vende om, så skulle du gå derovre igen, eller du er en anden vej. Du står og arbejder her, så det er sådan en stor tid. Jeg vil gerne tænke jeg er sigtet for et eller andet, men hvad er du sigtet for? Jeg må ikke få at vide, hvad jeg er sigtet for. Jeres opgave er, at Rasmus Paludan. Super, super, super. Deres opgave nu er mere at sigte mig for et eller andet, end at passe på Rasmus Paludan. Det er meget seje fyre. Eller en politisk korrekt venstreorienteret PT-vagter, som hader Paludan. Det ved jeg heller ikke. Nej, det er heller ikke. Lars, hvad er tidshorisonten? Jeg ved det ikke. Jeg må ikke få noget at vide om det. Altså, tidshorisonten er, at de er forelskede i islam. Altså, det er hvad er tidshorisonten? Jeg ved det ikke. Jeg må ikke få det. I begynder at gøre noget, I slet ikke skal gøre. Jeres opgave er Rasmus, at passe på Rasmus. Så begynder I at lave alt muligt andet end tilfælde, som ikke har noget med sig. Det er trick. Det er tricks. Mægtige mennesker, Carsten Tarne, nogle mægtige kæle, som har en eller anden karrierehensyn eller et eller andet, som gør, at det er vigtigere for dem at passe på Paludan end... Nej, de begynder at lave alt muligt andet. Ja, præcis, præcis, præcis. Hold da op. Jeg vil gerne indgive en anmeldelse. Ja. For Rasmus-diskrimination. Ja. Jeg har været inde på Rasmus-diskrimination her, og da jeg har blevet ude af, fordi jeg er hvid dansker og kartoffel, så er jeg ikke ældre. Og det synes jeg er meget... Ja, det kan bekræfte. Ja. Og det mener jeg er meget
pressekonferencen. Derfor vil jeg gerne lov til at fortsætte med at præsentere Tom Hyland. Der var en person, der sagde, at hun var bestyrkeren, der var en kvinde, der kom til mig og sagde, at fordi jeg var hvid dansker, så må jeg ikke være her, fordi det gjorde folk utrygge. Ja, så sagde jeg til hende, at, jeg mente ikke, at det, jeg havde siddet og rullet i et bord, det var anledning til borten. Så sagde hun og bartenderen til mig mand, som var cirka 22 år, etnisk dansk, at det var korrekt, jeg havde ikke gjort noget, men at jeg var uønsket, fordi det gjorde folk utrygge. Og det mener jeg er diskriminerende med den grundelse, at som hvid dansker kan jeg ikke forefinde sig. Mathias Mørk er... Lars, skal vi lige snakke? Ja, det kan vi i hvert fald. Det kan vi lige trække over. Det kan vi. Ja. Det kan vi. Nå, ja. Jeg har lige talt med nogle flere derovre. Ja. Fra en livvagt. Ja. Ud fra de udtalelser, du har sagt til en af dem, ja, så bliver du sikker for at nærme tiltale mod tjenestemand. Det gør du her kl. 18. Nej, nej. Bliver du sikker for? Jeg ved det ikke. Ja, for nærme tiltale mod tjenestemand. Og du er med i gruppenfinger. Nej, nej. Bare, jeg så skal du ikke trække lidt væk. Hvad har jeg sagt, som... Du har sagt, fuck dig. Okay? Ja. Og på den her baggrund bliver du selvfølgelig sikker. Og jeg bliver smidt ud af et værtshus uden nogen begrundelse, uden nogen voksen begrundelse. Og igen, du har fået at vide undervejs, hvad det ligesom handlede om. Det kommer, nu kommer jeg bare bagefter. Jo, og skal ligesom men jeg støtter også dig, og jeg støtter faktisk dig. Ja, og jeg støtter dig i din kvindeundertrykkende islamforelskelse. Og det gør jeg. Og ved du, det er en helt anden sag, vi slet ikke skal til at tage. Nej, præcis. Jeg skal høre, Lars, om du kan erkende det. Erkende, at jeg har sagt fuck dig, jeg kan ikke huske, jeg blev smidt ud af et værtshus, okay. Fordi folk var sure over, at Rasmus Paludan sad derinde, ja. Og man kom og ville have ham ud, ja. Og jeg kan ikke huske, at jeg har sagt fuck dig, ja, okay. Det kan jeg faktisk ikke. Men kan du huske, der er en af kollegaerne, der identificerer sig som værende politimand overfor dig? Hvor til du siger, fuck dig, eller en eller anden anden. Egentlig ikke, men jeg kan huske, at I, og det respekterer jeg også, at I har en meget stor islamforelskelse i sådan noget kvindeundertrykkelse og sådan noget, og det respekterer jeg faktisk. Kan vi holde os til sagen nu? Jamen, jeg holder mig også til sagen. Ser du et politisk? Jeg siger, ja, respekterer jeg. Ser du et politisk? Nej, det har jeg ikke gjort. Ja, det er godt. Jeg skriver, at du ikke... Du har sagt fuck dig til en polititjenestemand. Mm-hmm. Og ellers, og jeg har stor respekt for, at vi skal smides ud af et værtshus, fordi man ikke kan lide Rasmus Paludan. Jeg har kæmpe respekt for, at jeg har stor respekt for, at man ikke kan lide folk, der kritiserer muslimske kvindeundertrykkelse. Det har jeg kæmpe respekt for. Det er også fint. Du har en masse holdninger. Men super. Nu har vi taget den her del af det, super. Og jeg har ikke mere til dig. Nej, super. Så hvis du ikke har noget til mig, så må du gerne forlade os. Super, det er meget fint. Godt. Fantastisk samtale. Den bedste samtale, jeg kender i mit liv. Okay. Ja, det er jeg glad for, så du har den holdning til. Det er godt. Det er godt. Pas på dig selv derude, ikke? Ja, tak for det. Godt. Karsten, har du nogen kommentarer til den situation? Må jeg tage min cykel? Jeg må ikke stå her. Okay, super. Hold da op. Okay, super. Tak jo. Okay, og hvilken begrundelse i ordensbekendtgørelsen? Du bliver bortvist derfra. Okay, super. Og hvorfor? Det må du tage med de andre flere. Jeg har ikke... Okay, super. Super. Men du får det nu, du skal forlade stedet, ikke? Ja, super. Jeg går, og jeg har kæmpe respekt, og jeg har faktisk respekt for folk, der elsker islam. Præcis. Hvor er det godt sagt. Hvor er det godt sagt. Thank you.